Det er blevet tid til endnu et afsnit af Chasing Silver. Vi skriver 2024, og den tidlige vinter har vist sig fra sin hårde side med rigtig kolde temperaturer. Men i det tidlige forår er det om at være på pletten. Når først frosten slipper sit tag, og solen stråler begynder at varme vandet op, kan der pludselig ske ting og sager. Vi starter ud en tidlig og frostklar morgen i januar i jagten på den helt store blanke havre. Jeg synes faktisk, det ser noget bedre ud, end de havde lovet. De havde faktisk lovet sådan en op til 17-18 meter i sekundet pålandsvind, her hvor jeg står lige nu. Så det var lidt et sats at tage herud, også fordi at vandet kunne potentielt være fuldstændig plumret til. Men vinden, den er altså ikke så kraftig endnu. Men det gør altså, at den vind, der er, den er stadig pålandsvind, så langt så godt. Men den gør altså også, at der kommer en del sådan små fine bølger sådan ind mod land. Pålandsvind. Fin farve i vandet, bølger og en vandtemperatur, der faktisk ikke er så lav, som man kunne forvente på den her årstid. Alt det kombineret, det gør altså, jeg tror rigtig, rigtig meget på det. Så nu er det spændende at se her, når vi tager de første kast. Jeg tror måske... Øj, det var vist en tangbusk. Jeg tror måske, at vi skal kæmpe lidt for at finde fiskene. Min fornemmelse er lidt med det her fiskeri her i år, i vinterperioden. Jamen, så går fiskene altså stadigvæk i relativt store stimer. Og der handler det altså om at finde fiskene. Så derfor, som I også kan se, jeg har noget fart på. Jeg bevæger mig hele tiden lige så stille. Og det bliver altså strategien, indtil vi i hvert fald har... Øj, var det nap? Jeg bliver lidt snydt af de her tangbuskehud, tror jeg. Øj, der var fisk. Nej, nej, nej. Altså, hvad filen sker der? Den er syle spids, den krog her. Altså, det skal bare være en af de dage... Åbenbart. Der var sågar en af jer, der kommenterede her for et par dage siden, at jeg nok er verdensmester i at miste fisk. Og ja, jeg tager den på mig. Den titel, den burde jeg have for altså 10. år i træk. Fordi hold nu op, hvor synes jeg nogle gange, jeg mister. Der var den. Inden foran. Lidt bedre fisk. Og den bliver forhåbentlig på. Skal vi bare ikke lige fight? Nej, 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 nej. Nej, nej. Okay, det her, det duer simpelthen ikke. Ved du hvad? Denne her krog, den er sylespids, størrelse 8. Og jeg kan bare ikke kroge dem på dem, men de tager dem. Og de plejer virkelig det her. Så vi skifter over på en enkelt krog. Fordi at det her show her, det gider jeg ikke. Okay, mine damer og herrer, må jeg præsentere. Sådan mister du ikke en fisk med en enkelt krog. Øj, der var fisk. Helt ud i kastet der. Og så på enkeltkrogen. Lad os håbe, at den her den holder ved. Selvom den ikke er så stor. Det føles den i hvert fald ikke umiddelbart som. Jeg tror, det er en lille spirvip. Det er det også. Men det er på enkeltkrogen, og den holdt ved denne her gang. Ja, den er... den er meget lille. Handsken er her. Altså, det er jo i princippet... dagens største fisk. Nu har vi heller ikke fået andre jo. Tak for kampen, du. Det skal vist ikke være nogen hemmelighed, at jeg havde håbet på en lidt større fisk. Men det skulle åbenbart ikke være i dag, da det rent faktisk var den eneste havørred, jeg fik på land. Få dage senere sker der noget, som ofte sker om vinteren. Sne, frost, meget lave temperaturer overtog det meste af landet og satte en stopper for mit havørredfiskeri. Nogle uger senere var det dog endelig blevet tid. Jeg havde allieret mig med Anders og Louise, og sammen tog vi afsted på en af årets første solskinsdage i håb om at finde noget lidt bedre fiskeri. Det, der skete sidste gang, var jo, at fiskeriet det døde meget hurtigt ud, efter jeg endelig fik en fisk. Og mit havørredfiskeri har faktisk stået på standby i et godt stykke tid, for at det ikke skal være løgn. Det er ved at være 3 ugers tid siden, jeg har været ude. Men nu tænkte jeg simpelthen, at vi skal til at have gang i det igen. Al sneen det er smeltet, temperaturen er på vej opad, og det begynder faktisk at lugte lidt af rigtig overspringervejr. Nu skal jeg selv lige have rigget op, ned og tage de første kast, og så satser vi lige på, at i dag, det er dagen, hvor vi ikke blot starter med en flot solopgang, men hvor vi også kan sidde med en stor fisk i hænderne. Så lad os komme i gang. Prøv nu lige at se, når det er sådan noget her, man kommer ned til sådan en rigtig, rigtig tidlig
vi kan ikke engang kalde det forårsdag, men nok nærmere en sen vinterdag. Nu her, der er vi i hvert fald ved at være i slutningen af januar. Jeg vil sige, at det stadigvæk er kategoriseret som vinter. Det er i hvert fald først nu her, at vinteren sådan har sluppet sit tag, og vi begynder faktisk at få nogle plusgrader. Så jeg tror på det, og når vi har sådan nogle forhold her med lækker frelandsvind, lille smule farve i vandet derude, og så god bølger på faktisk på trods af frelandsvinden. Altså, så kan man jo ikke andet end at tro på det. Så nu vil jeg begive mig henad, tage de første kast her, og så ser vi, hvad der sker, om vi skal hen på en anden plads efter det her. Men for nu, der er det den her plads, der står på skud. Som I kan se, så er vandet faktisk ved at lægge sig en lille smule herude. Vi har stadig lidt nogle dønninger, som sådan er, hvad skal man sige, restbølger fra de tidligere par dages blæsvejr. Og måske noget blæsvejr længere ude. Så herinde, der er vandet faktisk sådan rimelig godt rusket op og noget grumset. Og så bliver det sådan gradvist mere og mere klart ud af. Pladsen vi fisker her, den er sådan meget karakteriseret ved, at vi har faktisk noget rimelig dybt vand under land. Og så har vi altså også nogle gode sådan revlebrud herude. Nærmest nogle lidt dybe badekar, hvor der er en masse tang. Og de her tangbælter, de har ændret sig enormt meget, hvor vi har haft alt det her blæsevejr, som vi også har haft her i 24. Så nogle storm og pollandsvind, det kan altså ruske vældig meget op i vandet herude. Sådan at alt det man kender, alle de revler man kender, alle de badekar man kender, de tangbuske man plejer at fiske, de kan altså være fuldstændig væk og flyttet til nye områder. Men man kan tydeligt fornemme derude, hvor de her sådan dybe partier er, og hvor at havet muligvis kan gå. Så det er dem, vi går og fisker lige nu her. Vi har fisket nok en times tid, ikke mærket noget endnu. Dagen er stadig ung, og med det her solskin, der er, så kunne vi altså godt rende ind noget rigtig spændende fiskeri her senere. Jeg tror faktisk, jeg vælger at skifte den her. Fordi jeg kører stadig med den her 14 grams sandy inline. Den bliver altså lige klein nok. Så jeg tror altså lige, at jeg vil få skiftet om til en anden. Også en, der går måske bare lige lidt dybere. Det kunne fx være en 18 grams version af sandy inline. Eller det kunne være en sandil. Jeg tror faktisk, vi smækker en sandil på i 19 gram i sådan en kover med røde prikker her. Det har sgu virket så mange andre gange. Så hvorfor skulle det ikke også næsten nu? Så prøver vi sådan lidt mere neutral farve, men stadigvæk nogle røde prikker, der kan lokke lidt. Ja! Anders! Oj, den er fin! Sådan! Nøj! Ja! Oj, det er i hvert fald fisken, vi kom efter! Oj! Nej! Har du net? Nej, den tog den helt ind under land, mand! Hold nu kæft, en basse! Ja! Nøj! Anders! Ej! Øj, den var fin! Den er fin, man. Ja, den er fin, ja. Den er ikke røget endnu. Ej, Anders, jeg har kun næsten smidt fisk i år. Ej. Fuck, mit hjerte. Ja, også mig, mand. Den tog helt ind under land. Hvor stor tror du, den er? 80 mindst. Nej, jeg ved det ikke. Ej, du må ikke sige sådan noget. Jeg er ikke så rigtig sind. Jeg ved det ikke. Mand. Ej, det her, det... Flot fisk, Søren. Ja, flot. Rigtig flot fisk, mand. Nøj, jeg ryster. Ej, altså, hvad gør vi? Jamen, det er bare... Det er svært i de her forhold. Ja, det er så. Altså, jeg regner med, at den hopper af, Anders, så offer du dig. Ja, så jumper du den. Jeg er klar til at springe på hovedet. Kan du tage noget? Ej. Der er så også strøm herude. Kom så. Nej. Åh, det er langt siden, jeg har haft så mange naver på. Det er kun strøm herhenad. Jeg prøver lige at lægge lidt pres på den. Nej, det gør jeg ikke. Nej.
Åh. Ej, det er svært med de bølger der. Jeg har slet ikke set, hvordan den sidder. Nej. Ja, det tror jeg. Når den er dejligt presset, og den ligger på siden, så skal den bare munkes, Anders. Ja. Kommer der, tror jeg. Ja! Hej! Nej, hvor godt, mand. Jeg tror, den er tæt på 60. 60. Og knaller blank. Knaller blank. Tillykke for satan. Ej, det er godt, mand. Det mest fantastiske er lige sket. Vi har gået og fisket nu i, hvad, en time? Ja, det er omkring. Halvanden måske. Går i mega fede forhold, hvor man bare tænker, der skal bare være fisk. Og så var der så en fisk. Og jeg tror, den er sådan... Hvad skyder vi den til? 60? Ja, det er nok ikke helt skævt. Skal vi ikke lade den her komme ud igen? Jo. Ej, den er bare smuk. Den er så flot. Og der er bare et eller andet med de her vinterfisk, ikke? Når de bliver så blanke her. Ja, der kom. Lige så stille afsted. Ud mod dybet igen. Ej, det er fedt. Det er fandme fedt. Mega godt. Så lige den næste. Så er det min næste. Anders, det glemmer ikke andet. Den fejlede helt sindssygt. Hvad sker der? Jeg havde ingen kontrol over den. Og den stod bare... Godt, Anders. Tak for god netning. Selvom solen den skinner i dag, og nærmest midt om forår, så er det altså stadigvæk vinterhude. Mange steder rundt i landet nu her, der har været altså de her 5 grader i vandet. Så det er koldt, og havørreden de kan være ret tricky at få til at hugge. Det er også ved at være lang tid siden, vi har snakket egentlig sådan lidt, hvilket endegrej, der så er gode til de her forhold. Når vandet er så koldt som det er, så kommer der visse perioder på døgnet, hvor havørreden den er mere i hugget end andre tidspunkter. Og i de tidspunkter, så er det bare lækkert at gå med noget, man virkelig tror på. Hvid er en genial farve i sig selv. Jeg har også fanget mange fisk på hvid hen over sommeren, men specielt om vinteren, der kan den hvide farve bare noget. Så hvide blink. Nu her sidder jeg med en søling, 16 gram i hvid. Vi har også en hvid siger her. Og så har vi stikpillen fra 60 Lures i Clown. De her typer blink er jeg utrolig glad for, i hvert fald om vinteren her. Man kan lave nogle fede spinstop med dem. Ofte så går jagten på én fisk i de her kolde forhold her. Det er jo drømmen at fange den store overspringer. Naturtro blink, som for eksempel Salty Inline, er også et fantastisk gennemløsblink, som kan bruges her om vinteren i hvert fald. Derudover så kommer der rå blink, der kommer sand eels. Fordi variation, det er altså også key nu her, hvor fiskeriet det er koldt og kan være svært. Det er at knække koden herude. Men så, altså, kigger ned i mappen her, der er rigtig meget forskelligt. Så det der med at udvælge én navn til det her vinterfiskeri, det er utroligt svært, fordi det er bare oftest det her kodeknækkeri. Lige så snart du ser, at du har en følger derude, og den ikke hugger, du lægger flere kast i området, der sker ingenting, så er det altså bare med at få skiftet navn, fordi de fisk nu her, de svømmer bare ikke alene rundt. Så når du har en følger, skift navn og få testet nye blink af. Det er set så mange gange før, at det bare er et navnskift til en anden gang i vandet, en anden farve på blinket. Det er det, der skal til nogle gange nu her om vinteren. Efter at vi havde nydt fejden og synet af den smukke havørred på knap 60 cm, var vi ved god tro, at der var flere fisk i området. Og der skulle da heller ikke gå lang tid før, at der igen udspillede sig et helt magisk scenarie i morgenlyset. Vinterfiskeriet er helt unikt. Og selvom der kan være langt mellem de store fisk, kan man bare ramme dage, hvor det hele går op i en højere enhed. Ja! Yeah! Hvor er det klasse! Hvor er det klasse, mand! Sådan, Anders. Ej, den er også fin. Må jeg være din netmaster? Sådan, jeg så en vivl, baby. Øj, den er flot. Jeg så en vivl, baby. Tænk det der. Se en god fisk. Det er så klasse. Og så lige herinde foran. Ja. Øj, den er også fin, Anders. Den er større. Nej. Nej. Øj. Hold kæft, de vilde. Hvad laver du der foran? Ja, det ved jeg ikke, jeg lukker dem om til jer.
Ej, den er flot. Den er flot, Anders. Jeg ryster, Søren. Okay. Den tog foran min fod. Det er så. Og jeg er ikke så krog særlig godt. Altså, jeg går lige lidt ud på det dybe. Den skal være helt færdig. Ja, tak. Men den... Den sidder fint. Okay, godt. Hold kæft, de vilde. Ej, den sidder helvede til. Ej, det er gas. Siger du noget? Har vi slet ikke nerver til? Ja, tak, Anders! Ja, da! Nej, den er fin også! Hvad foregår der? Ej. Den er også flot! Ej. Den er også fucking flot! Det var det samme fisk! Nej. Anders! Hvad laver vi? Nej! Hvad siger vi til det? Jeg ved ikke. Den er ramt lige i røven i dag. Det er så flest. Wow. Jeg ved ikke lige, om det her det lå i kortene. Men wow, en oplevelse, vi har fået til videre. Søren han gik altså lige foran for 10 minutter siden og fangede en fantastisk fisk omkring de der 60 cm, ikke? Du knoklede dig ud af, og det der så sker, det er, at jeg i mellemtiden hopper ind som den midterste, og så mere held forstand oplever det her, fordi jeg så kun lige en viv bag ved blinket. Jeg tænkte, det der i de her bølger, det kunne fandme godt være fisk. Blinket, det var en meter fra land, jeg stoppede bare. Og så ruk, GoPro snurrede det hele. Du kan se det ske. Så ja. Det er helt vildt. Den er fandme flot. Altså fisken her, den valgte jeg altså at tage med hjem. Er den ene årsag, at den er simpelthen slugkrog så dybt. Den sad helt nede i gælderne, og fisken blødte utrolig meget. Så chancen for, at den vil overleve, var temmelig lille, og det sker bare en gang imellem. Heldigvis var det en rigtig fin fisk, som med løse skæl og manglede ingenting på konditionen, så den røg med hjem til krydderne. Så det er jeg taknemmelig for. Altså, vi har lige startet på dagen. Det er fuldstændig vanvittigt. Så vi fortsætter, og nu skal Louise bare have fanget den fisk der. Det fortjener hun ned ad mame. Så det bliver missionen nu, at få ind til at få flex på klingen. Jamen, der sker det, at I andre plukker fisk, som var det blåbær. Så nu er jeg simpelthen nødt til at skulle ind i kampen. Så jg tror, jeg prøver med en sand eel. Det kunne godt tyde på, at det måske er noget i den dur, der virker. Nu har du været med på en del ture efterhånden her på kanalen. Og kan du ikke lige prøve at fortælle sådan også til dem, der følger med derude? Hvem er du egentlig? Hvorfor er du kommet i gang med det her fiskeri? Fiskeriet, det tror jeg egentlig startede sammen med min kæreste. Der er ingen af os, der rigtig har fisket før. Og det er, hvad det, halvandet år siden, vi gik i gang. For ligesom, altså, vi troede bare, det skulle være sådan en stille og rolig hyggehobby, og så kunne vi gøre det en gang imellem. Og så startede det i Put & Take, men der gik ikke mange ture før, at så havde jeg ikke helt nok i det. Det er også lidt noget andet herude. Man kan sige, at i Danmark der har vi jo så meget kyststrækning. Det kan godt være for nybegynder at være en lille smule svært, hvordan griber man det andet? Det lyder kliché, men det var virkelig YouTube, og især Just Fishing, der hjalp også med, hvor fanden skal man starte hen, hvad skal man købe? Altså, det er jo en kæmpe verden at skulle navigere i. Ellers, jeg vil sige, det jeg har lært allermest af, det er bare at prøve sig frem. Ja. Altså lige notere sig, når man så fanger fisk, jamen, hvad var forholdene, hvad havde man på? Ja. Og så bare prøve sig frem. Ja. Og få gået en helvedes masse kilometer. Ja, man kommer ikke ud af, om det tager noget tid. Nej. Og jo flere gange man ud, jo mere erfaring får man, jo flere fisk fanger man. Og apropos at fange fisk, skal vi ikke fange nogle flere? Det synes jeg. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at Anders og jeg måske var lidt mættet efter at have fået en flot fisk hver. Så vi var måske ikke helt så effektive, som man kunne være efterfølgende. Vi besluttede os for at indtage noget kaffe, nogle snøfler og desperat prøve at arbejde på vores tan i solen. Louise, derimod, var stadig on fire, og efter et par timer slid op og ned ad kysten, blev hun endelig belønnet. Og vi må bare sige, at Louise igen beviser, hvorfor gå på mod ofte betaler sig, når vi snakker havet og fiskeri. Ja! Har du GoPro det? Er den god? Har vi mics til? Det er sejt, Louise. Hvor er det sejt. Ja. Jeg tror ikke, den er større end jeres. Men gutterne, de har jo været taget en fin fisk, så de forlænger deres pause lidt. Men det kriblede altså i mine fingre for at komme ud og fange en. Og ganske rigtigt, så sidder der også en nu. Ja, det er så meget. Det er så dejligt. Det er velfortjent, og den er så fuld energi, og det er lidt svært at net her. Så meget. Ah.
Ja da! Tillykke! Jo, tak! Wow! Ej, hvor smuk! Hold kæft, de er flotte, de her fisk. Halv triller der, ikke? Det er ikke dårligt, det er ikke dårligt. Selv blankt og... Ja. Wow. Endelig løse. Endelig. Jeg begyndte at blive lidt utålmodig. Ja, det kan jeg godt forstå. Så det er også derfor, jeg var ivrig efter at komme ud igen efter frokosten her. Anders, for... vi lå bare deroppe og bare samlede fuldstændig af, så lige på skridt, du bare fisk! Skal vi lige prøve at kigge den en gang? Jo, jo. Ah, knald flot fisk, mand. Men det viser jo også bare, at altså, hold på for satan, der bare ja, fordi, der ja, lige er blevet taget... Og vi har lige set en odder herude. Ja. Ja, ja, jeg begyndte lige at blive træt af det, fordi at I havde fanget en fisk hver, og vi så en odder svømme rundt, som også fangede en fisk og svømmede med den i bunden, så tænkte så alle havde fanget fisk, bare ikke dig? Kan det ikke passe, at jeg ikke kan fat i en? Nej, det er fandme i orden. Den er altså rigtig fin, den ja. Og skal vi få den ud igen? Ja. Og med den fisk sætter vi punktum på en dag over alt forventning med rigtig fine blankfisk til alle. Tusind tak, fordi du tog med os på tur, og husk endelig at abonnere her til kanalen, eller besøg vores webshop justfishing.dk for at støtte os til at lave endnu flere fiskefilm i fremtiden. Vi ønsker dig knæk og bræk, og så ses vi forhåbentlig ude på kysten.